3-0. Det ender den jo så desværre. Vi satte sig lidt til sidst, og så scorede de 94. Så 3-0, det var lidt... lidt unødvendigt, men det er jo sådan, det går, når man satte sig. Jamen, ellers så synes jeg, at kampen foregår desværre mest på Fredericias præmisser, og vi får ikke rigtig sat vores spil. De er rigtig gode til at presse os i dag, og vi får ikke sådan et sammenhængende spil til at fungere. Og så er vi heller ikke rigtig dygtige nok, synes jeg, i vores 1-1-dueller, hvor vi kommer for sent på dem, og vi går ikke nok ind i duellerne. Vi er ikke modige nok i duellerne, og det resulterer så lidt i, at de får et spilovertag. Det er lidt ærgerligt, fordi vi har faktisk nogle gode perioder, og vi har også nogle spillere, der faktisk spiller en fin kamp i dag. Så det er ærgerligt, vi ikke som hold præsterer i dag, og det er det, jeg tror, der går galt i dag. Men det er klart, at det er selvfølgelig altid træls at tabe, men det skulle også være mærkeligt, hvis den ikke skulle komme på et eller andet tidspunkt. Jeg ved godt, at vi har tabt til Lyngby en gang i den her sæson. Men alligevel, vi skal glæde os over, at vi ligger, hvor vi ligger, og at vi stadigvæk er nummer et. Og at det er det, at drengene skal have med videre. At det er det, vi er, altså, at vi er stadigvæk et tophold. Og jeg synes også i momenter, at vi viser, at vi er et godt hold. Men det er klart, resultaterne tæller, og i dag tabte vi.